Sikkert applaus, det har jeg aldrig fået før. Velkommen til Den Blinde Vinkel. Jeg hedder Jesper Juhl, og jeg glæder mig til i aften. Men jeg blev desværre nødt til at starte med en dårlig nyhed. Lasse Rimmer ikke længere i blandt os. Nej, nu misforstår jeg mig. Det er ikke sådan, at han er i himlen. Det er faktisk værre end det. Det er faktisk lige modsat. Han er i Horsens. Ja, det var lige en lille joke. Det er faktisk en... Ja, tak skal jeg. Det er faktisk en gammel Lasse Rimmer-joke, jeg har valgt at skrive om. Fordi jeg synes lige, I skulle have lidt af ham alligevel. Og så kan vi også lige så godt indrømme. Når vi er i det her studie, det emmer jo bare af Lasse Rimmer. Faktisk så er det sådan, at hvis vi er helt stille lige nu, så kan vi høre ham. Jesper, kom nu i gang med det show. Lange åbninger, det er min ting. Manden har jo ret. Lad os bare få sparket det her show i gang. Giv en stor hånd til mine gæster. Først Linda P. Og Søren Dyr. Så det er helt klart dig, de klapper i der. Der kan jeg godt lide, at du så ud på dig. Jeg kan mærke det. Ja, jeg kan mærke det. Vi har jo 2 debutanter med i dag. Velkommen, Linda P. Tak. Jeg tror godt, vi kan blive enige om, Linda P. Hun er så stor komiker. Hun behøver ikke rigtig nogen præsentation. Søren Dyr derimod. Jeg kan lige sige, at Søren Dyr, han er tekstforfatter. Og fremadstormende stand-up-komiker. Er det rigtigt? Står på Twitter. Står på Twitter. Velkommen til. Jeg troede, det var en, der havde vundet en sms-konkurrence. Det var okay, så. Ja, LOC, det bringer os jo til dig. Ja. Så jeg synes ikke, det er rigtig sjovt. Nej. Det var mig selv, der havde skrevet joken, så snupper den foran. Det er ikke... Det er også fordi, jeg ved, at Søren Dyrs telefon er gået i stykker. Den kan faktisk ikke sms. Men jeg vil se, jeg læste tidligere på ugen, jeg skal bare lige høre, om det er rigtigt, at overskuddet for dit album går til Røde Kors, er det rigtigt? Ja. Det er fandme sejt. Jeg er helt vildt glad for at høre det. Det synes jeg også, det. Underskuddet for alle mine shows blev dækket ind af Røde Kors, og jeg er bare glad. Jeg er bare glad for, at de tjener penge, det hele det kører rundt. Så er det dig, der sluger alle penge. Ja, det er det, og jeg siger mange tak. Jamen, det var så lidt. Men lad os komme i gang med aftens første historie, og den kommer her. I sidste uge der var der en undersøgelse, faktisk i mandagens udgave af Metro Express, som siger, at hver 4. dansker føler sig for god til deres arbejde. Jeg vil sige, jeg var overrasket, da jeg læste det. Fordi vi danskere er jo sådan lidt beskeden folkefærd. Det er åbenbart så langt, vi kan presse janteloven i dag. Vi må godt føle os for gode, så længe det bliver på arbejdspladsen. Linda, hvorfor tror du, folk føler sig for gode? Jeg kan se mig selv sidde dernede. Ja, det er sådan lidt mærkeligt. Det skal man lige vente sig til. Hvad var spørgsmålet? Hvorfor tror du, danskerne føler sig for gode til deres jobs? Det er svært at sige, fordi nogen vel er det. Altså, det er jo klart, hvis man er nødt til at arbejde i en ostehandler og skrave ost væk fra gulvet. Altså, og man så er ingeniør til okay, loose situation. Ja. Altså, jeg forstår det godt. Jeg har aldrig følt mig for god selv til job, men der er nogle gange, hvor at jeg tænker, hvad fanden laver jeg her, ikke? Altså, Jo, hvad har det været for eksempel? Men altså, jeg arbejder i gang. Jeg tror, alle har været telefonsælger, ikke? Før i tiden. Og jeg arbejder på 12 bøger. Altså, det kunne ikke blive værre, ikke? Og der havde jeg lidt den der ringer op til folk og til, vil du ikke købe 12 bøger om regnorm og kompost? Og der havde jeg lidt den der, når folk så sagde nej. Så havde man lyst til at sige nej, vel? Altså, Du er en god sælger. Ja, men man var jo nødt til det. Ja, man har selvfølgelig ikke lyst til at sælge det. Hvad siger du? LOC, du nikkede bare lige, da du sagde, at hun sagde mig, at phoner. Har du også været phoner? Ja, der har været i 3 dage. I 3 dage? Det var Assenfælles bogklub. Okay. Så fandt jeg ud af, at det der med at love folk, at de fik en DVD-afspiller og nogle film i stedet for nogle bøger, det fik man ikke penge for og sådan noget, så blev jeg sgu ikke. Nej. Men i det mindste var du ikke en ung pige, der arbejder for Assensfeld, så det var en helt anden sag. Ja, det var lige en lille joke. Det var det helt stille, du arbejdede for mig. Nej, det har jeg ikke gjort. Okay. Men nej. Så fuld af en nervøs grin. Altså,
har du arbejdet meget? Men er det ikke bare en tendens til, at vi danskere, vi føler os lidt for gode, gør vi ikke det? Hvem føler sig ikke lidt for god til sin kæreste? Måske ikke dig, Lucé, men... Jeg er bare blevet hævet ind for at blive hakket på. Ja, men lige der... Ja. Det er du jo. Ja. Men ingen folk forstår dem, for ingen ved, hvem jeg er.